Hvad mangler vi så? Fredagssang, prøv at se. Vi kører. Jeg kan ikke mere. Jeg kan godt, vi kan ikke mere. Jo, vi kan. Vi kan for sidste gang i denne her weekend, så tager vi. Nu skal vi rigtig nok rigtig fejre, at der var olympiade. Og at Leila, hun var jo med. Og så du kendt Nikolajsen, han var virkelig skrab, da endelig han tog mikrofonen. Han var faktisk så god som de Ross. Hvad var det, der gjorde det spændende? Så kom nu alle mine venner, og Sverige hjælper lidt på vej. Vi skal bruge vores hænder, og måske røre lidt ved dig. For så kom CNN, og så byg de rigtig stille nogle spørgsmål. Og Mads, han var også på bodega. Vi skal bruge vores hænder, og måske røre lidt ved dig. Og nu det weekend, og så skal vi rigtig ud og drikke os fulde. Og så danser vi til musik. Vi er lige glad, om vi er tøj på, eller om vi er nøgne. For i studiet er så varmt. Åh, den der.